Fisch, start nummer 45, Maria Nygaard, og start nummer 46, Erik Biler holder klar. Og Søren Hedegaard slutter hovedrunden med 4 fejl i tiden 85,3. Undskyld, 0,63. Må jeg se, Freja? Ej, må jeg ikke få noget mere solcreme? Så er det helt røde i det hele. Nej, jeg lige kom fra den næste. Du må ikke op på. Vi står derovre for Thomas. Han synes bedst, at gøre det mega. Men jeg spurgte, om han ikke må få den ud af det her. Nej. Han synes, den er lidt skør. Jeg tager bare det der stil. Er det rigtigt? For at sige det lidt. It's a bit crazy, isn't it? Maybe a little bit. Yeah, is it good? Depends what good is. Du må ikke. Så kigger jeg bare på, at de gør mig det der. Ja. Og Jacob, han er meget, meget travlt. Han kunne da i mindst gøre det, mens han var der. Jeg går bag til andre folk. Og så er der givet startsignal til Maria Nygaard Kasper, start nummer 46, Erik Biler, og start nummer 7.